I løbet af min PhD har jeg forsket med materialer fra naturen. Så jeg prøver at forstå, hvordan materialer i naturen fungerer. Og vores idé er så, at ved at kigge på de her materialer, så kan vi lære, hvordan de forstår. Og når vi så ved på sådan et meget fundamentalt plan, hvordan de her materialer de fungerer, så vil vi selv være muligt for os at lave nye materialer, eller at bruge de her idéer fra naturen i andre sammenhænge. Så mere specifikt kan man sige, at jeg har kigget på multiskala biologiske materialer. Så det vil sige, at materialer i naturen de har ofte strukturer på mange størrelser og mange niveauer. Og man har fundet ud af, at det virkelig er grunden til, at de fungerer så godt, de her materialer. Det er fordi, at der er strukturer på de her forskellige størrelsesskalaer, der snakker sammen og fungerer rigtig godt. For eksempel har jeg kigget på knogler. Så knogler er et materiale, som vi alle sammen kender. Og det er utroligt stærkt og fleksibelt, men samtidig med det faktisk er meget let. Et andet projekt, jeg har arbejdet rigtig meget med i løbet af min PhD, det er at forstå et vedhæftningssystem i en musling. Så ud fra sådan et teknologisk perspektiv, så det her med at lime eller sidde fast under vand, det er meget vanskeligt, fordi rigtig mange af de lime, vi har, de er vandopløselige. Så de fungerer simpelthen ikke i våde miljøer. Jeg er meget nysgerrig, så jeg vil gerne lære de her forskellige ting og forstå, hvordan de fungerer. Så forskerarbejdet synes jeg er spændende, fordi man virkelig får lov at fordybe sig. Så får man lov til at gå ned i detaljerne og opdage nye koncepter simpelthen. I sit PhD-projekt der har Simon gjort et helt fantastisk stykke arbejde. Han har ikke kun udviklet noget ny teknologi, som vi kan bruge til at lave nogle typer af analyser, som vi aldrig kunne gøre før, men også anvende det på nogle meget vigtige videnskabelige problemer. Så det, jeg håber på min forskning, det er, at det kan bidrage til, det er først og fremmest, at de metoder, jeg har udviklet i løbet af min PhD, at de vil kunne blive brugt af andre forskere. Og det er noget, jeg kan se, at det sker allerede nu. Så det er jo dejligt at se, at det arbejde, man har lavet, det er også noget, der kan bruges af andre.